deciding to tune it in. Lukket. Jeg trykker på den, men den har altså ikke reageret på det, så tager man bare kameraet ned, og står og kigger. Ja. Og så tager det. Kan du høre bipperne? Nej, men jeg kan se, den blinker rødt. Ja. Du kan se, den blinker rødt, og den optager. Og det er derfor, jeg kom til at kigge ned på den, så siger, hvad satan, den står. Backwards. Yeah. Yeah. Yeah, I'm going to stick it out the hole.